kulden er begyndt at komme sådan rigtig for alvor, ikke? Selv på sådan en solrig dag som i dag, så kan man altså godt mærke, at blæsten den rusker, og kulden den trækker altså ind over landet, ikke? Og vi ved jo, at det bliver kun værre og værre fra nu af, ikke? Derfor har jeg fundet 3 forskellige steder, hvor jeg synes, det er froderen at varme sig på en dejlig varm suppe. Det skulle gerne være 3 ret forskellige vibes, så der er altså noget til enhver slags humør og smage og alt sådan noget. Så lad os bare komme i gang. En suppe, som overraskede mig sindssygt meget, det var, da vi var for noget tid siden her på Kuku på Nørrebro, sådan en lille streetfood-sted. Der ligger den her iranske streetfood truck. Og der prøvede vi alle mulige forskellige retter, og fik blandt andet Ash Rashte her. Den faldt jeg altså fuldstændig pladask for. Det er fantastisk jo! Jeg har været tilbage mange gange siden og skulle have den, og jeg glæder mig lige til at få en bid her af den igen. En cremet nudelsuppe med masser af spinat. Den er toppet med noget crispy hvidløg, og så har den denne her sådan kask, tror jeg det hedder, som er sådan en fermenteret slags yoghurt, der ligger ovenpå. Jeg synes, det virkelig smager af comfort food, mens det ikke er noget, jeg nogensinde er blevet comforted af før. Der er ikke en eller anden smag hernede, som jeg kender, som jeg kan trøste mig på, men alligevel så er det så comforting og så nemt at få ned, men alligevel så er det rart, når man smager nogle ting, der smager lidt anderledes, som jeg har lidt svært ved at forstå. Nye smagsoplevelser, det er altså der, jeg begynder at komme tilbage igen og igen. Det er efter sigende en ret, som man allermest spiser sådan til højtider, især nytår. What's Nowruz, you ask? Well, it's the Persian New Year. It's a celebration of spring, and it marks the first day of the Iranian calendar. Det tror jeg sgu også skal i min kalender. Irans nytår hos Kuku. Den næste suppe er en klassiker. Den er nem at finde, den er nem at kunne lide, den er kendt af alle. Altså, den er måske nærmest lige så berømt som subscribe-knappen, der ligger lige hernede også. Det er selvfølgelig ramen, jeg snakker om. Mere specifikt er det Ramen Tobio, som jo er en af de kæder herhjemme, som jeg faktisk synes er en kæde, der har formået ikke at blive dårligere af at blive en kæde. De har, jeg ved ikke, om vi er oppe på en 5+ eller sådan noget spots efterhånden, ikke? I 2015 besluttede Mikkel og jeg os for at åbne Ramen Tobio sammen. Ja! Yeah. Taco fløj ind fra Japan. Ja! Yeah. Og sammen åbnede vi den første restaurant på Nørrebro. Folk var vilde med vores ramen. Ja! Så vi åbnede et sted mere. Ja! Og et sted mere. Ja! Og et sted mere. Ja! Og nu har vi 7 restauranter til sammen i København og Malmø. Ja! Men det er stadig lækkert niveau. Det er stadig top 3 i København over bedste ramens. Det er også et sted, der både har sådan lidt en restaurant-vibe, ikke? Så man kan sætte sig, hvis man gerne vil ud og spise med nogen, så giver det stadig mening at gøre sådan et sted. Men det er også et sted, hvor at man jo bare en fyreaften på sådan en mørk, kold, dansk vinterdag. Lige kan sige, okay, måske skal vi bare lige på vej hjem, lige ind her, hurtigt, haps noget mad, og så et stige afsted, ikke? Jeg godt kunne savne lidt herhjemme, der. Jeg synes ikke, vi har det der spot der, hvor man sådan, som man ser det i Japan, hvor du går ind i din egen lille personlige bås, helt alene, får suppen som noget, du bare lige hurtigt kan save, og så spiser du ikke så lang tid. Du spiser helt alene i din egen lille bås, og så er det videre igen, ikke? Og det er som om herhjemme er det blevet gjort til restauranter, og det er blevet af gode grunde hypet jo, fordi vi elsker det, og vi vil gerne bede om det, men det gør også, at især sådan et sted som Slurp, ikke, hvor du har sindssygt lange køer ude foran, ikke? Med god grund, det er vel også Københavns bedste, ikke? Men altså, herhjemme er det måske i gamle dage, var det nok pølsevognen, hvor man gik op alene lige, så havde den og så videre, ikke? Så vil jeg gerne bede om ramen-versionen af pølsevognen. Men nu har vi fået maden, så synes jeg, at vi skal prøve at smage på den. Det er no meat ramen, jeg har bestilt mig her med noget tang, broth og nogle svampe i. Ikke første gang jeg spiser den, jeg ved, den er froderen. Jeg kan lige få lov at se den her. Og hvis vi rører lidt i den, kan I også se hjemmelavede nudler. Tangen, der har været med til at lave the broth. Så jeg har jo valgt det her, fordi jeg synes, det er froderen, og fordi jeg synes bare, at ramen er en af de ting, som alle mennesker jo kan lide. Kæft, det smager godt. Og altså dejlig varm her til sådan en kold dag. Og ja, som sagt, den kommer måske lidt tættere på den suppe, folk kan være vokset op med derhjemme i et dansk hjem. Uden at smage sådan her, men stadig stilen, ikke? Med sådan en lidt klarere suppe. Jeg ved ikke, om det kun er mig, der fik den der kød-melbolle-suppe som barn. Det var altså... så jeg vidste, okay, nu er min storebror blevet syg. Så vidste jeg, shit.
Nu skal vi have kødmelbollesuppe i 8 dage, indtil du er rask igen. For fanden, bror, man kan jo ikke skynde dig at blive god igen. Altså, den var frødet nok første dag, den der suppe, men altså, der blev altid lavet verdens største gryde, sådan, så den bare kunne blive varmet igen og igen hver dag der. Der var nogle lange vintre. Og så det bedste ved ramen, det er jo selvfølgelig, at man får lov også at køre en gang nudler. Det er måske også en af grundene til, at ramen er blevet så stort, ikke? At det er både suppe, men der er også masser af nudler, æg og kød, hvis du har lyst til det, grøntsager og så videre, ikke? Så det er vigtigt, at der er noget bestand i en suppe. Det tror jeg er en af grundene til, at folk også er glade for det her, fordi basically kan du få lov at spise en stor skål nudler, ikke? Og så kan du selv dosere, hvor meget du har lyst til at hælde i dig af suppen også, ikke? Modsat ashrasten også, så er det her til gengæld noget, jeg godt gad at kunne lave selv. Ikke fordi, at jeg ikke gider at spise ashraste selv, hvis jeg kunne. Det gad jeg fandme godt, men den virker så kompleks, fordi som sagt, der var så mange smage ombord, som jeg ikke rigtig kunne definere og dissekere fra hinanden, hvor ramen sådan, okay, hvis man lærte at lave en sindssyg broth her, tog ned i det asiatiske supermarked, fandt ud af, hvad alle de der forskellige ting, at der ligger så mange ting, vi ikke fatter, hvad er, så man kunne tage med hjem og prøve at eksperimentere med, altså så tror jeg godt, man kunne få lavet sig en rimelig sindssyg broth selv, købe nogle gode kvalitetsnudler, svampe. Jeg kan godt koge det, ikke? Og jeg kan også godt lægge det i noget soja i noget tid, ikke? Så det føles mere inden for rækkevidde, at jeg faktisk kunne lave det her selv, ikke? Guderne skal vide, at jeg har da forsøgt og er kommet et stykke af vejen, men jeg har fandme ikke opnået at lave det her, for kæft, det smager genialt der. Det var det, jeg siger. Klassiker. Det sidste spot og den sidste suppe, det er fra et sted, der hedder Ori. Og de laver et takeaway-koncept, hvor man ligesom får sådan en lille madpakke-agtig dosirak, eller sådan noget, dosirak, tror jeg det hedder. Og dertil kan man vælge at tilkøbe en suppe. Det gjorde jeg på et tidspunkt. Den smagte så fucking godt. Den var pishamrende lækker. Og derfor er jeg på vej lige herover nu, hvor at restauranten ligger. Og så håber jeg egentlig på, at jeg kan få lov at komme ind, sidde og få præcis den suppe. Det lykkedes mig simpelthen at få lov at komme herind, selvom at jeg ikke havde reserveret bord. Det er ikke sådan et vanvittigt crowded sted, men det er alligevel måske sådan, det er ikke et, man bare er garanteret, at man kan komme ind og sidde uden bordreservation. Nu har jeg bestilt suppen, og imens vi venter på den, så har jeg også lige bestilt lidt kimchi til lige at varme op på. I og med, det er jo en restaurant, der kører en større à la carte. Det var lidt spøjs, det der med at bare bestille et stykke suppe. Sådan, skal du ikke have ris eller noget andet? Eller, altså, er det bare det? Det er jo sådan en forretsagtig ting, ikke? Men det er altså bare det, jeg skal have i dag. Og mit tip til dig, synes jeg stadig holder. Enten kan du få den jo som en del af en større takeaway, ellers så fint, altså bare tag herind, hvis du har lyst til suppen, så sig, det er bare det, I lige skal bede om. Det er der sgu ikke noget galt i. Hvis du serverer mad à la carte, så serverer du mad à la carte. Prøv kimchien her. Jeg elsker måden, det er sådan nogle, det kun er kål i store blade, skåret i præcise stykker her. Forholdsvis spicy. Mest af alt glæder mig selvfølgelig til, at vi skal have suppen lige om lidt, som jeg altså bare husker som værende. Fuldstændig hjernedød fantastisk. Så det er også farligt, når man har så høje forventninger til den, ikke? Men der var det sådan en halv portion at bestille den som takeaway, så jeg glæder mig også til at se, hvad man får her, når man får den som sådan en helt ret her. Så er altså suppe, mine damer og herrer. Det lykkes, og man kan altså roligt sige, at den er brandvarm. Så skal vi altså til det her. Der så ligger en kombo, som jeg aldrig har tænkt over før. Blåmusling, frisk-hakket chili. Det smager sindssygt sammen. Det tror jeg ikke, der var kommet hjem i den der store suppegryde derhjemme til, når brormand var syg. Der skulle også et æg hernede, et pocheret æg. Wow. Den der æggeblommen, der bliver helt creme, men du skal altså tåle lidt spice her. Ja, du skal fryse, fordi den er altså rygende. Måske fordi den er for rygende. Okay, så det var altså de 3 supper, som jeg tænker, jeg synes, du skal prøve, hvis du ikke har prøvet før. Det kunne måske være sjovt lige at lave sådan et hurtigt vibe-check på dem, for at se, hvad kunne de være især, så man ligesom ved, hvilket mood kræver hvilken suppe, ikke? Lad os tage den fra toppen af, ikke? Først havde vi ashraste hos Kukue. Den er ikke specielt flydende, så det er ikke til den der slags suppelyst, du har. Og så er det jo den her, der smager altså aromatisk af alle mulige forskellige flavors. Alright, that's the vibe. Næste klassikeren over dem alle. Shit, den havde jeg også optur over i dag. Igen. Altså, der er ikke så meget ballade. Det er måske den største comfort food af dem alle, den smager
til allersidst. Jeg bliver helt forpustet oven på alt det suppe her. Men den sidste, det synes jeg altså også på en måde, at den har mest kraft i sig. Det er altså den her seafood-smag med silkeblød tofu, spice. Ellers er det jo også en ret klar suppe her. Meget også en drikketing. Små elementer i, som man tykker i, som man er underholdt hele vejen igennem. Dagens varmeste suppe. Jeg har ikke lyst til at kåre en vinder. Det er 3 forskellige vibes, det er 3 fuldstændig forskellige bud. Til sidst vil jeg bare lige høre, hvis du har en eller anden suppe, som du tænker, hvor fanden var den ikke ude at spise den? Jamen det er jo så fordi, den er måske ikke lige på min radar, eller også synes jeg ikke, den er froderen, eller hvad kan det nu være? Men prøv at skrive den, så finder vi ud af, om det kan være, at der skal være en part 2, når den dag bliver sådan ægte pishamrende kold. Så kan vi jo tage og spise suppe igen. Who knows? Snakkes.